Jeg synes, at Jacob Ridsby har været langt omkring i sit forfatterskab, og jeg synes, at det er et helt klart indlysende rigtigt valg, at han nu benytter sig af spændingsgenren til at fortælle sin historie, fordi han derved åbner op for en større læserkreds, end hans andre romaner, som er fremragende, også har kunnet gøre. Så det synes jeg er rigtig, rigtig godt, og jeg er meget spændt på også på det næste, der er i den samme genre. Jamen, det har jeg fra hans, jeg tror det var hans anden bog, at jeg mødte ham første gang og interviewede ham til radioen, og synes, at udover at han er et sympatisk menneske, så også havde en særlig måde at fortælle på, som jeg synes var interessant. Jamen i virkeligheden så er jeg gået efter at møde gamle venner og bekendte, fordi det er en stor fætter kusinefest i sådan en bogform, og det har jeg benyttet mig ekstensivt at få lov til at møde folk, som jeg jo også møder i andre sammenhæng, men ikke så koncentreret som her.